Hej og velkommen til. I dag skal vi kigge på en virkelig spændende teologisk tekst, der stiller et ret fundamentalt spørgsmål. Hvad bygger vi egentlig vores tro på i den her moderne verden, vi lever i? Og titlen på det hele, ja, den er ret sigende. Klippen eller sandet? Okay, så lad os springe direkte ud i det. Hele kernen i den her tekst, vi skal se på i dag, handler om en spænding, som du sikkert kender til. Nemlig den her idé om, at med alt, hvad vi ved i dag, med moderne videnskab og tænkning, er Gud så overhovedet nødvendig længere for at forklare, hvorfor vi er her? Så for at vi kan folde hele argumentet ud, så har vi den her køreplan for i dag. Først klippen eller sandet. Så kigger vi på videnskab, fakta over for fortolkning. Derefter dykker vi ned i frelsens logik. Så en kamp om sandheden. Og vi slutter af med den troendes kald til handling. Godt så, første afsnit, klippen eller sandet. Og her introducerer vi den helt centrale metafor, som faktisk indrammer hele diskussionen. Det er et billede, der skal vise os to vidt forskellige måder at bygge sit verdenssyn på. Og her har vi dem så. På den ene side ser du, har vi klippen. Det er et verdensbillede, som ifølge den her tekst er bygget solidt på Guds ord. Altså noget fast og urokkeligt. Og på den anden side, der har vi sandet. Et verdensbillede, som er bygget på menneskelige teorier og fortolkninger. Du ved, ting, der kan ændre sig og skifte, lidt ligesom sand, der blæser væk i vinden. Okay, lad os rykke videre til næste punkt. Videnskab, fakta versus fortolkning. Og det her er virkelig interessant, for kildens perspektiv her er ikke en afvisning af videnskab overhovedet. Tværtimod, det er mere en opfordring til, at vi skal lære at skelne. Og det er faktisk et helt afgørende punkt at forstå. For det her synspunkt er tro og videnskab altså ikke i konflikt med hinanden. Nej, videnskaben bliver set som en gave. Et slags værktøj, vi har fået, så vi kan udforske og beundre den fantastiske verden, som Gud har skabt. Og her kommer vi så til den her vigtige skelning, som teksten virkelig insisterer på. På den ene side har vi det, de kalder observerbar videnskab. Altså alt det, vi rent faktisk kan se, røre og måle lige her og nu. Men på den anden side, så har vi fortolkende videnskab. Og det handler om de modeller og antagelser, vi laver om en fortid, vi jo ikke kan observere direkte. Det kræver fortolkning, ikke? Og det er jo ikke nogen ny tanke, det her. Kilden peger på nogle af de helt store videnskabelige pionerer, som for eksempel astronomen Johannes Kepler og matematikeren Blaise Pascal. Det her var jo dybt troende mænd. De så deres videnskab som en måde at hylde og forstå skaberen på. Så det er et ret stærkt eksempel på, at tro og videnskabelig nysgerrighed sagtens kan følges ad. Okay, nu bevæger vi os så ind i selve den teologiske kerne af argumentet, frelsens logik. Og det er her, vi for alvor ser, hvorfor hele den her debat om fortiden er så vigtig for nutiden og for selve fundamentet i kristen tro. Så ifølge teksten kan man koge den bibelske fortælling om frelse ned til 3 grundlæggende trin. Trin 1. Gud skabte en god, en perfekt verden. Trin 2. Så kom synden ind i verden, og med den fulgte død og en adskillelse fra Gud. Og så trin 3. Jesus kom og besejrede døden, netop for at genoprette det brudte og give livet tilbage. Og det er præcis det her, der leder frem til kildens helt centrale retoriske spørgsmål. For tænk over det. Hvis døden slet ikke var et resultat af synd, men bare en naturlig del af verden i millioner af år, længe før mennesket overhovedet kom til, hvorfor skulle Jesus så komme og dø for at besejre den? Pludselig, ifølge det her argument, så mister hele frelsesfortællingen sin logiske sammenhæng. Så for forfatteren er det her altså ikke bare en eller anden akademisk øvelse, hvor man diskuterer tidslinjer. Slet ikke. Det handler om noget meget, meget dybere. Det handler om at bevare selve fundamentet, selve logikken i evangeliet. Nu tager vi så skridtet videre og ser på det her som en kamp om sandheden. For ifølge teksten er det her ikke bare en intellektuel debat. Nej, det bliver beskrevet som en åndelig kamp, hvor der er langt mere på spil end bare tørre fakta. Og det her citat fra kilden, det fanger virkelig essensen af, hvad der menes. Den mest elegante løgn af alle, ikke at benægte Gud direkte, men simpelthen at gøre ham unødvendig. Wow. I stedet for at sige, Gud findes ikke, så er strategien, som den beskrives her, langt mere subtil. Man skaber simpelthen et verdensbillede, hvor Gud bare ikke rigtig er nødvendig længere. Så hvor foregår denne her kamp henne ifølge teksten? Kamppladsen bliver identificeret som undervisningen af vores børn. Argumentet er ret klart. Hvis børn helt fra starten lærer, at verden sagtens kan forklares uden en skaber, så bliver deres verdensbillede jo bygget på det her sand, i stedet for på klippen. Men hvad skal man så gøre ved det?
Hvad er svaret? Den sidste del her handler netop om det. Det er ikke en opfordring til at give op, men et helt klart og handlingsorienteret kald til den troende. Og her er de 4 helt konkrete skridt, som teksten foreslår. For det første, lær børn at skelne mellem, hvad der er fakta og hvad der er fortolkning. For det andet, dyrk kritisk tænkning og nysgerrighed. Stil spørgsmål. For det tredje, bed for samfundet, for lærere og for forskere. Og for det fjerde, vær ikke bange for at tale åbent og frimodigt om skaberen. Og her slutter vi så cirklen og kommer tilbage til, hvor vi startede. Kilden runder af med netop det citat fra Jesus, der har givet navn til det hele. Den, der hører mine ord og handler efter dem, bygger sit hus på klippen. Det handler i sidste ende om at bygge sit liv på et fundament, der holder, uanset hvad der sker. Så vi står tilbage med det her helt afgørende spørgsmål. Kilden præsenteres for et valg mellem 2 forskellige fundamenter at bygge sit liv og sit verdenssyn på. Så spørgsmålet er ikke kun, hvad du tænker er sandt, men hvad du vælger at bygge på. Bliver det klippen, eller bliver det sandet?